Vi spurgte nogle elever og lærere fra Skørping Skole om 3 spørgsmål. Hvornår synes du, at man er dansker? Det synes jeg, man er, når det er, at man har dansk borgerskab, eller hvad det er, statsborgerskab. Jamen, når man selv føler, man er dansker, så er man vel det, man kan betegne som dansker. Så. Jeg synes, der er 2 forskellige måder, man kan være dansker. Enten når man har fået dansk statsborgerskab, eller når man ligesom er integreret i samfundet. Måske hvis det er sådan den danske kultur. Altså når man sådan kommer ind i den, og hvis man sådan... Jamen det er lidt svært at forklare. Altså man er inde i den danske kultur, og at man accepterer sådan ytringsfrihed og ligestilling og sådan ting. Når man er helt hvid. Når man har dansk statsborgerskab og holder Danmark. Jeg synes, man er dansker, når man har dansk statsborgerskab, fordi at flygtninge, der får dansk statsborgerskab, synes jeg egentlig også er lige så meget danskere, som vi er. Hvad betyder Danmark for dig? Det er godt, at der ikke er så mange kriser og sådan noget. Det synes jeg også. Jeg synes, det er godt, at der ikke er krig i Danmark. Det samme med mig. Det betyder meget. Sommeren 92. Jeg synes, det er et godt land, fordi vi har så meget sammenhold. Og så har de bare nogle rigtig smukke piger. Alligevel. Det er et meget, meget godt land. Meget, meget god by. Vi bor i lige nu. Det er et dejligt land, fordi det er så lille, og så kan vi hygge os i det. Det er sådan et meget sjovt land. Jeg tror, jeg er ikke sådan særlig nationalistisk, men jeg tror da, at jeg har fået nogle værdier i det at være vokset op her. Altså for eksempel nogle af alle de demokratiske værdier, men også nogle kristne værdier, som egentlig ligger sådan dybt i vores lovgivning. Nævn 3 ting, der symboliserer Danmark for dig. Brune sovs, kartofler og flæskesvær. Ja, det er nok det samme. Dannebrog. Håndbold. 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 Og håndbold. Naturen symboliserer Danmark rigtig meget for mig. Jeg tænker på pasta. Jeg elsker pasta.